Austin's location is unknown. Living room confirmed. Am I gonna tell somebody's name yet? Wow, Lendy fucking tank! Hansen, ja, under jorden. Ja, under jorden, Hansen. Dude, jeg sendte min drone op i træet, ikke? Nu blev den bare kastet væk. Lige et godt billede af, hvad han stod under. Alright. What the fuck? Han... Jeg sker et eller andet helt sindssygt video, dude. Så er det der!